Palle. Vensterbakken Jonas Thorsten. Der fik den bold smidt væk. Helenius, der er vældig levende. Det er et glimrende Skelatse. Kommer ind til en afslutning med venstreben 1-0. Til Silkeborg. Ganske som Peter Sørensen. Han forårsagede inden opgøret, så ville det være et Silkeborg-mandskab, der vil komme ind og dominere på bold. Det ser ud som om han lige mister fodfæstet. Og så synes jeg heller ikke, de investerer nok i duellen med Helenius. Så bliver det selvfølgelig tabt en duel der, og så er det flot lavet af Skelatse uden chance for Peter Friis i målet. Så er kampen der i gang. Ja, det skal jeg nok have lov at sige, da vinder anden, eller alle anden bolde stort set igen her. Skov. Han løber ned mod Thorsen. Afslutningsmulighed igen. Skelatse samme sted. Og 2-0. Det er simpelthen så passivt. Langs gulvet, ulanget ved stolpen. Der er altså ikke meget der at komme efter som målmand. Der er man solgt. Robert Skov. Ja, det er smart lavet det. Robert Skov kommer forbi Grønningen, og så er de decideret heldige i Silkeborgs forsvar. Men hvad er de dog, eller i Viborgs forsvar, hvad er de gang i? Ja, jeg vil ikke engang, jeg vil jo sige, at der er straffespark i situationen. Jeg er helt på linje med Robert Skov. Det her, det er også fornemt. Men der er altså godt fat i Robert Skov. Ja, det der sker efterfølgende er, at Jonas Thorsen kommer til skade. Den duel her. Prøv at se, hvor hårdt er der fat. Han griber fat rundt om, har fat i armen. Grønning. Nej, det er en voldsom ind at give fordel på. Han er altså også for tredje gang i sæsonen scoret 2 mål i den samme kamp. Her piller han den også rigtig flot ned. Det er utroligt, hvad selvtidigt kan gøre. Det er en god holdving, den der bliver sat afsted til Sjæl. Kæmpe mulighed der at blive reddet ind på stregen. Han ligger stadigvæk og ruder derinde på Allesen. Der var det tæt på, at lyset blev slukket for Viborg. Og får han også meget plads, som vi ser her. Piller den her ned, det er teknisk super. Det er der er ingen, der er tæt på ham. Masser af plads. Mikkel Rask prøver at gå op til ham, og der bliver han altså snørret. Og så den her aflevering til Sjæl, der kan man altid diskutere. Pallesen, det er fint, han kommer tilbage, men han kan uden problemer have trukket Emil Sjæl offside. Vi lige træder et skridt eller to frem. Måske en mulighed her. Park med overblik. Kamper ligger den der ind foran. Uha, så er det til blim. Og decideret uheldigt, at han ikke får den der puttet ind i netmaskerne. Reagerer hurtigt også. Uha, det kan da blive farligt det der. Den ligger også i netmaskerne. Mikkel Rask er det, der bringer Viborg ind i det her opgør igen. Jonas Bakke altså fra Jonas Kamper. Og så er han slet ikke klar over, hvad vej han hætter bolden. Mikkel Kramer. Rask stiger til værs. Rask der i øvrigt. Der med i onside. Robert Skov, der har fået nye støvler på her. Eller andre støvler på i pausen. Det er en god bold. Så det var måske meget god disposition, og så bliver han Vincenten også. Tremålskytte David Skelatse. Skelatse. Der er ikke så mange af det, der. Han ved godt, hvor målet står. Han er ganske klar til. Ja, det er godt sat op. God bold, og så ligger den i nettet, men der er vinket af offside. Og gode detaljer igen, det må vi bare erkende. Og der er ikke offside. Nej. Det kan der ikke være. Peter Kjærsgaard blæser i trompeten for sidste gang her i Viborg. Glæde hos de medrejsende fans fra Silkeborg. Det forstår man jo godt. Peter Sørensen og kompagni, de vinder altså med 3-1 over ærkerivalerne Viborg.